Gå Levi. Ryk. Skal det gå meget bedre, når jeg kommer med? Ej, vi hygger bare. Er det dig, der er våd i bukserne? Ja. Har du tisset? Nej. Nå. Det er mit glas. Ad. Fy glas. Slemme glas. Det er det her. Nej. Hvad laver I? Stop, Okay, så op. Kom on. Jeg har givet en gang. Okay. Jeg kan nemlig sætte Hvad sker der for det? Ej, nu er LA live. Når man har vandkamp, så går det ofte for galt. Det kan vi ikke have. Men se, hvor vi hygger. Ej, hvor vi hygger, hva'? Nej. Åh ja. Velkommen. Jeg får aldrig sammen. Ja, det skal ikke have været. Jeg får aldrig Og hvad, vi hygger os? rigtig meget. Rigtig meget. Det er sjovt. Det er så super sødt. Men jeg tager det ikke på nogen steder. Hvad så? Hvad? Hvad så, Martin Baxi? Hey, så meget.